Næsten 250.000 danskere står i dag uden job. Ny undersøgelse viser, at 12.500 unge mellem 24 og 29 år i dag ikke har et job. Lise, du er jo en af dem, der skulle kunne hjælpe sådan nogle unge mennesker ud her. Du har haft meget med unge arbejdsløse at gøre. Det vi hører her, selvtillid, selvværd, er det noget, der går igen hos alle dem, der altså har svært ved at få job med? Jamen selvfølgelig gør det. Fordi det, der sker, når man for eksempel afslutter et studie, så skal du lige pludselig til at finde et job. Og lige pludselig så findes det job ikke, fordi at der er en masse, der også søger samtidig med dig. Men hvordan er det, du får dig selv tilbage på banen og får det job, som du gerne vil have? Lise og Christina og Mads, I har jo sagt ja til at være med i et lille eksperiment. Fordi vi har sagt, at på 14 dage skal I under Lises kyndige vejledning, og så skal vi se, om vi kan få hjulpet jer til at komme lidt længere frem i køen og være den, der snupper jobbet. Lise, hvad er det, du vil gøre ved Mads og Christina? Jamen, for det første vil jeg jo kigge på dem. Ja. Og kigge på dem og sige, jamen okay, hvad er det for nogle vaner? For eksempel har du måske en vane, du sidder sådan her normalt, og du sidder måske sådan her. Så det vi kigger på vanerne og ser, okay, er der nogle af vanerne, der kan blive lavet om til gode vaner? Så det er det første, vi kigger på. Vi kigger selvfølgelig også noget på påklædningen. Hvordan ser I ud, og ser I soneret ud, og ser godt ud, og håret sidder, som det skal? Det andet, vi går ind og kigger på, jamen det er igen at sige, jamen hvor er det, de her mennesker har nogle historier, de kan fortælle? Ligesom I her i studiet fortæller den her historie i dag. Hvordan kan vi så få sat en klo i både i vores ansøgning, så de her, der læser vores ansøgning, siger, okay, det ser interessant ud. Ham vil jeg gerne læse noget mere om. Det andet er også at sætte en klo i, når de er til samtalen, så jeg som arbejdsgiver sidder og siger, okay, hun er godt nok, Christina er fantastisk, og det er masser også. Så det er det, det handler om. Det er jo præsentable, smukke mennesker, der sidder her. Hvad er det, der går galt i tilfældet Christina og Mads? Jamen det, der går galt, nu mødte jeg jo Christina i går, og Mads har jeg snakket med i telefonen i 5 minutter. Det første, jeg ser på, det er førstehåndsindtrykket. Det første, jeg ligesom lagde mærke til, jamen det er, at Christina virkelig tilbageholdende. Hun mangler lidt udstråling. Vi skal have skruet op for den der udstråling. Hvis jeg kommer ind til en samtale og sidder sådan her, så er det måske ikke lige i gejsten, det ser ud som om jeg har. Men hvis jeg sidder sådan her, så er det noget helt andet. Så det er det, det handler om. Men Lise, det lyder som om alle skal være ens. Det lyder som om der ikke er plads til den generede pige eller den... Det skal der også være. Og det her er jo ikke, fordi vi fikser folk. Det er slet ikke det, vi er ude på. Men vi får justeret nogle af de der uhensigtsmæssigheder, så man kan sige, at de bliver en form for Ferrari. Vi lige justerer ventilen på, så den kører endnu bedre, end den gjorde før. Hvad så, Christina, er I klar til det? Er I klar til at blive justeret og tunet? Jeg ser frem til det. Det kan meget, kunne, altså. Hvad som helst, der kan hjælpe. Ja, lige præcis, fordi man er hernede nu, og man vil gerne have det ekstra, sådan, så vi kan komme ud over stepperne. Ja. Vi skal jo følge over de næste par uger, så vi vil jo følge den udvikling, der så forhåbentlig i hvert fald vil være på det tidspunkt. Det kommer der til at ske. Det lover jeg. Held og lykke. Vi satte for et par uger siden i gang i et lille eksperiment, hvor vi havde inviteret Lise Barsel Christensen. Godmorgen, velkommen til dig, som er træner, sammen med Mads Nielsen og Christina Larsen her i studiet, for at blive bedre til at gå ud og skaffe sig et job, når man når dertil. I har nemlig begge to været arbejdsløse et stykke tid. Og vi skal jo høre en masse om, hvordan det er gået med de to. Men lad os allerførst høre, hvad er det for en udvikling, der er sket på bare 2 uger med Mads og Christina? Jamen, jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg kan se det, og det kan andre også se, at vi har simpelthen fået skruet op for deres udstråling. Vi har simpelthen fået fundet alle deres positive ting frem, fordi at når man går derhjemme og er ledig, jamen, så er det meget negativ tendens, som man ligesom kommer ind i. Så nu har vi fået skruet op for det positive. Så det er det, I simpelthen kan se her. Men skal vi ikke lige prøve så, lige at starte med at spole tiden 14 dage tilbage, hvor I var på besøg her i Godmorgen Danmark, og hvor I blandt andet sagde sådan her. Efterhånden, nu længere tid, der går nogle flere nejer, man får, nu sværere er det ligesom at blive ved med at sætte sig op og sige, hey, jeg er god nok til det her. Så man bliver meget sårbar. Jeg føler lidt, jeg er måske den nogle gange, der stiller mig bagerst i køen, fordi man ikke har den selvtillid og overskud til at komme derud af. Man føler sig på en eller anden måde også udenfor. Hvad tænker I, når I ser jer selv her, Christina? Kan du godt se noget af det, som vi snakkede om sidst? Meget. Altså, jeg var fuldstændig nervøs, og jeg kiggede ned hele tiden og var meget sådan museagtig. Jeg tog ikke rigtigt at sådan stå ved, hvem jeg var. Og hvad er det så, der er sket i de 14 dage? Jamen, jeg har blandt andet fået min succeshistorie frem og fundet ud af alle de ting, som man tænker, det er jo bare, og jeg har jo bare gjort. Det er det, der gør, at jeg skiller mig ud, og det kan jeg bruge.
Mads, vi skal næsten også høre din reaktion på det, du så her. Du er den, der stiller dig lidt bag i køen. Og... Ja, men jeg er jo en undskyldning for mig selv i det der indslag, ikke? Altså, ja. Fordi jeg har jo virkelig meget drive og engagement, og jeg vil gerne de ting i mit liv. Men man er kommet ind i en negativ spiral ved at gå så lang tid og være arbejdsløs. Og altså, jeg har genfundet min styrke og min tro på mig selv, så, så nej, jeg skal da ud af nu. Så det er ikke noget nyt, du har fundet? Det er i virkeligheden, der selv har fundet hjem til? Vi bliver jo ikke nye mennesker overhovedet. Altså, der bliver bare justeret på de her knapper, som vi måske et eller andet sted selv har glemt, hvordan man justerer, så vi virkelig kan performe igen. En af tingene, som jeg arbejder meget med, Lise, det er jo at finde de der succeshistorier fra ens eget liv og præsentere dem. Hvordan finder man frem til succeshistorier i ens eget liv? Jamen, det er det, der er så mærkeligt med succeser, fordi hvis der er en succes, der er 5 timer gammel, 5 år gammel eller måske 20 år gammel, hvis vi begynder at støve den af, hjernen er sådan en sjov størrelse, for den ligesom gemmer alle de gode, positive ting. Så nu får vi simpelthen rusket den frem og sat det i fokus her, frem for alle de negative. Men det, der lige pludselig sker, det er, at man tænker, Gud, det har jeg også kunnet, og det har jeg også kunnet, og den succes havde jeg også. Men det der er, deres reaktion sidder lige under huden. Så når du begynder, om den er 10 eller 15 år gammel, så er reaktionen simpelthen så tæt på, når du begynder at få den samlet op igen, og finder guldet frem igen. Så det er det, der er så interessant, lige pludselig at se, hvordan de begynder at skinne, bare fordi de fortæller om en masse havde en situation, der var 10 år gammel. Han fik simpelthen reaktionen, han blev lidt rød bag ørerne og blev lidt rød på halsen, fordi han blev følelsesmæssigt påvirket af det her, og det kom jo simpelthen frem. Simpelthen også er gammel, så vi får rusket det frem og får det negativt i baggrunden. Det er det, der er så fantastisk med det her arbejde. Og måske, ja, det, I meget arbejder med, det er jo at få de der historier frem, hvor man får præsenteret sig selv ret hurtigt og præcist. I kalder det elevatorsnakken, der hvor man på 20 sekunder skal sige, her er jeg, og jeg er dem. Ja. For at lave en lille test om, hvor godt I så er kommet igennem kurset her, Mads og Christina, så vil vi nu bede jer om at præsentere jer selv over for Godmorgen Danmark seere og gøre det direkte ud til hele nationen. Og Mads, hvis du vil lægge ud og så gøre det herover til Utzon i kamera 3. Ja. Yes. Jamen, jeg hedder Mads Nielsen, og jeg er bygningskonstruktør. Jeg har rigtig stærke kompetencer inden for projektplanlægning og styring. Jeg kan holde processen på sporet, og så kan jeg være rigtig dygtig til at finde ind til kernen i problemstillinger. Så er jeg en fantastisk kommunikator og formidler. Jeg kan trække på min erfaring fra salg som tidligere. Og på den måde være med til at fremlægge og sælge også projekter for entreprenører, rådgivere osv. Så jeg skulle sige mere, du har fået jobbet allerede. Vi er oppe på 4. sal, yes. Og vi er ude af elevatoren, og jeg tror, du er ansat. Christina, vil du give det skud også? Ja, jeg elsker at komme med efter Mads. Ja, sådan. Den skal du ikke slå dig selv oven i mig. Det gør jeg heller ikke. Jeg hedder Christina Larsen, og jeg er grafisk designer og kandt IT. Jeg er farverig, som man kan se. Jeg er systematisk, jeg har overblik og er kreativ, og det er både i min tilgang til projekter, men også i min løsning af projekter. Og så går jeg efter guldet. Jeg vil kun være med, hvis det får at vinde. Ding! Så Lise, er vi igen fremme. Hvad lyder karakteren? Det er 12-skalaen, vi snakker om, så er det 12 til begge to. Og de får selvfølgelig et job, og det er det, de er fuld sving med at få nu. Hvordan I skulle finde ind til jeres brand? Synes I begge to, I har fundet ind til jeres brand? Det var det, vi talte om sidst, at man skal finde det der, sådan er mit mærke. Det virker i hvert fald som om, at I har, og det er jo ikke en salgstale, men en personlig markat, som I selv er blevet bekendt med. Ja, jamen, altså, som jeg nævnte før, at jeg fandt ud af det, som jeg har været dygtig til, det er for eksempel at styre og planlægge projekter. Også privat på hjemmefront derhjemme. Så selvfølgelig, det er en af mine særlige kompetencer, ud over det bare at være bygningskonstruktør. Og så har jeg noget tidligere salg, som jeg kan trække på og været ude at undervise osv. Og det er jo også en styrke i sig selv, så selvfølgelig skal jeg have det med. Det er mit brand, det er min kant. Og Christina? Jamen, jeg har altid sådan spillet for at vinde, og det har jeg fundet ud af. Det er åbenbart sådan ret unikt at være som pige. Så det har jeg ligesom fået har mig i hovedet, at det er en god ting. Hvor jeg altid får at vide, at man skal ikke vinde for meget over drengene. Så det har jeg fundet ud af, det er noget, jeg skal spille på. Held og lykke med jobsøgningen. Ja. Tak, mange tak.